båndet. Det lyder ikke sådan. Så går vi over til indkald, og vi starter som sædvanligt med OZ0. Er der nogen OZ0'er? Ingen OZ0'er. Det lyder ikke sådan, så hopper vi videre til OZ1. JZN _A. JZN-A, tak for det. Er der andre OZ1'er? Korrektur. OZ1 Charlie Echo-A. Charlie Echo-A, er det korrekt forstået? QSL. 1 JZN var et ekstra A. Undskyld, jeg fik lige tastet oveni, så jeg fik ikke hørt starten. Gider du komme igen? 1 JZN, han var ikke streg A. Han var ikke streg A, det er godt. Okay, jamen er der andre OZ1'er? OZ1 KOA ved Lindøværftet i Odense. Tak for det, KOA. Er der andre OZ1'er? Det lyder ikke sådan. Så går vi videre til OZ2. Ja, god aften. OZ2 Brasilien, Mexico, X-Ray. City. Gider du komme igen? Det var OZ2 Brasilien, Mexico, X-Ray. Tak for det, BMX. Undskyld, jeg ikke hørte det første gang. Er der andre OZ2'er? Romeo Mike Sierra. Tak for det, Romeo Mike Sierra. Andre OZ2'er? ANC. Tak for det, ENC. Er der andre OZ2'er? Det lyder ikke sådan, så hopper vi videre til OZ3'er. Ikke nogen OZ3'er. Så går vi videre til OZ4. Ingen OZ4. Så går vi videre til OZ5. Ingen OZ5'er. Så går vi videre til OZ6. 6 Delta Bravo. Tak for det, Delta Bravo. Andre OZ6'er. Det lyder ikke sådan, så går vi videre til OZ7. Ingen OZ7'er udover mig selv. Det lyder ikke sådan, så går vi videre til OZ8. Tak for det. Er der andre OZ8'er? November. Tak for det, Niels. Andre OZ8'er? Bravo Mike Juliet. Tak for det, Bravo Mike Juliet. Andre OZ8'er? Det lyder ikke sådan, så hopper vi videre til OZ9. WTN. Tak for det, Bernhard. Andre OZ9'er? Charlie Bravo. Tak for det, Charlie Bravo. Andre OZ9'er? Det lyder ikke sådan. Så skal jeg høre, om der er andre præfixer, eller nogen, jeg skulle have glemt, eller ikke have hørt i første omgang, så de er velkommen til at komme ind nu. Det lyder ikke sådan. Så vil jeg sige tusind tak for god ro og orden under Repeater Nyt, og jeg vil
repeateren fri, og 73 til alle. Jo tak, repeaterne er kommet højt op. Det var 2 BMX. Jeg kan mærke, der er bedre signal på den, end der har været. Altså ikke for mit vedkommende, men for de udenlandske byer. Ja, men jeg er enig. Vi har også haft nogen indbrud fra Odense og Lindeværk og alt muligt andet i aften, så vi rækker langt. Det er jo dejligt. Det er jo dejligt. Det er flot. 73, en god aften derop. Hej hej. Og jeg lægger den her repeater ind på min hjemmeside, hvis det er ok. Du er velkommen til at se min hjemmeside. Den hedder Oscar Zulu 2 Brasilien Mexico X-ray.delta kilo, altså oz2bmx.dk. Tusind tak for det, OZ2 BMX. Jeg har noteret det repeater nyt under eventuelt. Jo, tak skal du have. 73. God aften. Og i lige måde 73. Jeg hopper af nu. Fed repeater nyt.